tage det fra en ende. Det er nok mest det ende, hvor I ved, hvor det starter. Ja, det er meget, jeg finder ud. Nå. Det er bare noget at sige, hvis man indsætter mere end 1 plus 3, så skal man kalde det i stedet for domtøjstid. Og du bestiller den ham automatisk, fordi det er samme tog. Der kommer den. Og han kommer ikke med at finde ud, eller hvad? Hvis det er frit ligget ud, så er han ikke der. Eller kun, hvis vi faktisk bare op scenen, ikke? Ikke hvis jeg bare tager ham. Men sige, hvis vi indsætter mere end 1 plus 3, så skal han i princippet med. Om, hvor du stod lige, der kan man faktisk se det ind i bjælen, så der kan du også stikke med. Det er ikke rigeligt med vand. Søren? Ja? Åh,
Thank you.